Du vil også komme til at lære faktisk at kurere dig selv og selvdisciplinere dit eget underbevidste sind. Så måske du har haft nogle ting eller nogle mål, du godt vil nå, men du ikke rigtig har kunnet nå dem, fordi du måske har modarbejdet dig selv uden at vide det rent underbevidst fra den familie, du voksede op i, det miljø, du har været i, eller de beslutninger, du har truffet undervejs i dit liv. Så du vil få noget mere med, når du går for uddannelsen, end bare det at have nogle teknikker. Du vil lære en systemisk tankegang, du vil få noget mere omkring menneskesyn, og hvordan folk de fungerer, mennesker virker rent underbevidst og bevidst, og hvad det bevidste sind gør, hvad det underbevidste sind gør, hvad det ubevidste sind gør, ikke kun i andre mennesker, men også i dig selv. Du vil blive undervist på flere forskellige måder. De 8 dage, der møder du klokken 9 om morgenen, og vi er færdige omkring 17-18 stykker om aftenen. Og jeg kan love dig, der bliver ikke holdt særlig mange pauser. De pauser, der bliver holdt, er meget effektive. Du vil blive hypnotiseret flere gange undervejs, under forløbet, og selv opleve, hvordan er det at være i hypnose. Og du vil blive hypnotiseret så mange gange, at du faktisk kommer til at opleve, at din trancedybde, den også bliver dybere, fordi for hver gang, at man bliver hypnotiseret, kommer man dybere ind i hypnose. Længere ind i tilstanden, og føler sig mere trygt ved det. Og i virkeligheden, når du får dit underbevidste sind til at arbejde med dig, så er det utrolig nemt at skabe de muligheder, du gerne vil have, fordi underbevidstheden er utrolig målorienteret. Så den skal bare have at vide, hvad er det, jeg skal gå hen til. Hvis der så findes en proces i verden, der kan bringe dig derhen, så vil den finde det. Mens vores bevidste sind er mere detail- og procesorienteret, så er det underbevidste mere målorienteret. Alle de her fænomener, teknikker og al den tænkning, der ligger bag, når man arbejder med et menneske, vil du komme til at lære. Det her det er en faguddannelse, og den er delt op på den måde, at du vil blive undervist på flere forskellige måder. Så du vil faktisk lære, rent pædagogisk er det bygget op, så du går derfra med en kompetence, hvor du føler dig kompetent til at hypnotisere. Og det absolut vigtigste ved enhver uddannelse, det er, at når man går derfra, at man føler, at man kan det stof, som man reelt har lært. Så det eneste, du mangler, det er faktisk, at du bare skal ud og praktisere. Fordi der er noget erfaring, der ikke kan overleveres. Den skal du selv gøre dig. Men i det øjeblik, at du har teknikkerne, du har systemerne, du har idéerne og retningerne og tankerne omkring, hvad det er, du skal gøre, føler dig tryg ved det, så vil du kunne sidde og praktisere. Så vil det være ligesom et blad, hvor du kan forestille dig, at uddannelsen giver dig alle E'erne her, hvor du lærer, hvad det er, retningerne de er, mulighederne de er, hvad for nogle vinkler du kan tage ind, når du skal arbejde terapeutisk med en person. Og så fylder du selv alt stoffet på indimellem, når det er, at du sidder og hypnotiserer klienter. Så bagefter uddannelsen, der er det vigtigste, at du kommer i gang med at hypnotisere med det samme. Og når du har hypnotiseret omkring 25 klienter, så vil du føle dig utroligt tryg. Og jeg vil fortælle dig, at underbevidstheden, den har, man kan sige det, en forstand som en 9-årig. Det betyder ikke, at den er dum. Den er bare ikke så abstrakt udviklet som det kognitive, rationelle, tankemæssige sind. Så den her 9-årige hjerne, der behøver man altså ikke en lang psykologisk indsigt for at ændre de mekanismer, der er der. De er utrolig simple. Det, der er det udfordrende, det er, at du ved, hvordan du bringer en person i hypnose, og hvordan du tester for trancedybder, hvis de kommer ud af hypnose, hvordan du så kan hjælpe dem til at komme ind i den igen. Undervisningen vil være delt op sådan, at du faktisk modtager 4 forskellige typer af indlæring. Du vil både se nogle demonstrationer, hvor jeg tager nogen op fra kursus af og hypnotiserer dem og hjælper dem med noget, som de har, som de føler som et problem, hvor du ser psykologi i aktion, og forandringen sker. Så vil der være video, hvor at du ser nogle klienter, jeg har hypnotiseret, og hvordan at hele forløbet det er, fra interview og til at de bliver hypnotiseret, til modtagelighedstest, til at teste trancedybder, til at give suggestion, lave metaforer, bruge interbarnterapi, hypnogestalt, alle de terapeutiske værktøjer, som går ind og skaber den forandring inde i personen. Så vil der være noget gruppearbejde, men hvor det er praktisk orienteret. Og det er måden, som jeg underviser på, det er, at du skal lære det rent praktisk, for det at hypnotisere en person, og det at give hypnoterapi, det er et håndelag. Så du skal lære det at føle det, at du kan det på din krop, og du ved, hvad det er, du skal kigge efter.
Så der vil være de praktiske demonstrationer, der vil være nogle praktiske øvelser, og der vil være det videobaserede, så samtidig også noget teoretisk undervisning, for selvfølgelig skal du have et teoretisk fundat, så vide, hvad er de her transedybder, hvor mange dybder er der, og hvad kan personen gøre på de forskellige dybder? Hvordan virker suggestion? Hvordan laver du et positivt forslag, positive suggestioner? Hvad betyder noget, når noget er positivt? Hvordan opdager du, hvis en person tænker negativt, og hvordan forandrer du det? Hvordan bruger du vågen suggestion? Hvordan går du ind og arbejder klinisk med en person? Hvordan finder du ud af, om noget er symptom og noget er årsag? Alt det vil du lære på uddannelsen. Du kan læse meget mere om det på hjemmesiden, og selvfølgelig, hvis du har nogle spørgsmål, jamen, så send mig en e-mail, og du kan booke online direkte uddannelsen. Hvis du føler, at du er klar til det, og du gerne vil have den uddannelse, jamen, så kan du bare gøre det, når det passer dig. Jeg glæder mig til at se dig.